I en ejendom er beboerne meget utilfredse og klager over, at der drypper vand, og at de ikke kan holde varmen. Meyer, som ejer denne udlejningsejendom, er noget misfornøjet. Meyer bliver nødt til at gøre noget, men det virker uoverskueligt. Byggerod og genhusning af beboere. Alene udgiften til dette giver ham mareridt. Meyer kan næsten ikke tro sine egne øjne, da han læser om Multiseal, som er en flydende tætning til skjulte lækager. Her er løsningen jo. Multiseal. Ingen byggerod eller genhusning, men store besparelser og glade beboere.